Her har vi en tidsmand. Det er klumperne, det er hovedet, det er for, og så det der. Og dernede, så sidder numsehullet. Og det er så endetarmen. Så tager man tissemanden. Det er urinrøret, der kommer ud der. Så tager vi så den her. Levetaten. Her har vi en kateterpose. Hvad er koden? Og her har vi så Simpson. S-I-M-S-O-N. Her har vi så selve kateter. Den her ting skal ind i tissetrollen. Men vi har et kraftigt problem. Tissetrollen er for lille. Nej! De kan ikke få kateteret ind. Meningen er, at hele den her, som cirka 10 eller 15 cm, skal ind i tissemænden. Vi kan se, så den som cirka så langt ind. Og her, de her små huller, der kommer urinen ind. Det der urinen i blæren, så synker ind, altså. Så sætter vi dem her sammen. Bum! Så løber urinen ned i den her. Og i den her, der skal man fylde vandet med en kateter, eller nej, med sådan en her. Og så fylder du vand i her, så den sidder fast, så man ikke kan hive det ud. Og det gør der dernede.